yo. Det er Millennium, yo. Primo, yo. Mr. O. Copenhagen, Crash. Get him up. Yeah. You can see yo, time. Har jeg brugt nogle fætter, gjort hvad jeg kunne for at blive poeter. Det vil betyde, at jeg får den moneter. Tjen, hvor mikrofonen går 1 til 2 etter. Så en 2, jo det var min intro. Elsker hiphop, for det giver mig centro. Elsker mit job, og det lækker læder en bog. Der står i min stue og dukker som de nye tændsko. Jeg har på sammen med min mørkeblå collegejakke. Har mere end børneopsparing om min nakke. Har lommet pakke, så vi kan fyre den af til sæt. Og have det fedt, håber du kan tage det kæt. Ja, det er et hit, og hvad så lad så være trip. Jeg giver en flaske vask, din mund og tage et sip. Og lad os fejre, hvor godt det går. For MC, men så er hånd til jord. Ja, der For når jeg står på Barrasso og bestiller dobbelt espresso, så vil pigerne have min auto, for det er så ned med min stilo. Og når jeg er færdig med min live show og et par 100 kalorier, så er det godt at vi er groupies, for jeg kan ikke få nok at smile. Det er derfor jeg smiler over hele 5 øren. Folk blev mundlamme, da jeg kom ind ad døren. Hvad der med dem, kan de ikke score tekst, så må daddy hellere lære dem nogle tricks. Jeg giver så meget, jeg giver så meget af mig selv for tiden, og hatten den er flået af for længe siden. Jeg synes at det er alright, hele landet er så nede med mig, men nogle gange tænker jeg så hører jeg, hvad folket siger. De siger til os, de har brug for et hit nu. De siger til os, de vil have en ny video. Nick og Jay, hvad der med, hvor I hen nu? Kom tilbage igen, kom tilbage igen. De siger til os, de har brug for en landeplan. De siger til os, de vil have det værst tilbage. Og jeg kigger på dem og siger, okay, det er ikke noget problem, der markerer endnu en. De siger det klæder som blære, så de fleste i landet kan rappe vores vers. De siger helt ærligt Jay, helt ærligt Nick, hvis det ikke kommer fra jer, er det ikke særlig fedt. Så vi er stadig på farten, og vi er stadig dem de andre ikke må lege med ligesom Lars.
Klar? Ja, klar. Med Thomas Lang! Hvor gammel er du? Thomas, gammel er Something in the way she moves attracts me like no other lover. Something in the way she woos me. Jeg vil også Vamos eller plejer? 2 fingre i kussen, så kører bussen. Papal americano. Papal americano. Papal americano. Papal americano. Papal americano.